Har vi en 20-årig soldat, Wilhelm Knud Jensen, som overlevede slaget ved Dybbøl, der fandt sted sidste sommer i 1864. Vi skal høre lidt om hans baggrund, livet som soldat og hans opgave i hæren. Så, hvor kommer du fra, Wilhelm? Jeg voksede op i en tømmerfamilie i Fredericia. Min far, han arbejdede altid hårdt, og min mor passede på min lille søster og jeg. Vi var en lille kernefamilie, og det var meningen, at jeg skulle overtage tømmerfirmaet, når min far blev gammel og slidt. Men det ændrede sig alt sammen, da krigen brød ud. Så blev jeg jo indkaldt til hæren, og det er altså noget, som ændrer din hverdag drastisk. Det må have været hårdt. Hvad var din opgave i hæren? Jeg startede ud med at bevogte militære ejendomme. Det krævede udholdenhed og koncentration at cirkulere rundt om de samme bygninger flere timer i træk. Men det var ikke særlig hårdt mentalt. Det, der var hårdt, var mangel på tæpper og varmt tøj, så man frøs hele tiden. Der var heller ikke meget mad. Det var dog til at overskue, må jeg indrømme, specielt når jeg tænker tilbage på, hvor forfærdeligt det var ude i felten. Ja, felten. Hvordan var det at være i krig? Det var traumatiserende. I starten var jeg fuld af en masse gå på mod og fædrelandskærlighed. Jeg var stolt over at skulle kæmpe for mit land. Jeg var klar på den værste. Jeg kan huske, at jeg blev sendt i felten med min bedste ven ved min side, og vi var meget klar til at beskytte vores land. Det ændrede sig dog hurtigt, da krigens gro gik op for os. Når vi sad i mudrede grøfte og kunne høre skræmmende skrig fuld af smerte, og hvordan kanonkuglerne faretruende fløj hen over hovedet på os. Frygten blev ligesom en integreret del af dig, og den begyndte langsomt at æde dig op indefra. Gud, kan du huske, hvad der så skete? Ja, jeg husker det som var det i går. Den 1. februar gik preusserne over grænsen til Slesvig, og vi var dermed i krig. Senere på ugen blev vi delt op. Vi var omkring 26.000 soldater, der blev sendt til Dybbøl, og de resterende blev sendt til Fredericia eller længere op i Jylland. Min bedste ven og jeg blev sendt til Dybbøl. Den 20. februar havde preusserne samlet en stor hær med flere tusinde soldater, som var klar til krig. Og den 15. marts blev vores skanser så bombarderet. 2 dage efter prøvede vi med et modangreb, men det mislykkedes. Jeg husker, at den danske overgeneral Gerlach anmodede om at trække os til Als, men den danske regering sagde, at vi skulle blive lige meget hvad, og så gik det galt. Preusserne havde nemlig samlet 40.000 soldater til at storme Dybbøl. Hvad skete der så? Jeg vågnede op ved 4-tiden, da lyden af bomber lød overalt. De bombarderede os med tusindvis af granater, og da morgenen fandt sted, kom de i 3 bølger, og antallet af soldater fra preussernes sider steg. Skanse efter skanse faldt hele tiden, og der var ikke meget at gøre. Vi prøvede med et modangreb, men det mislykkedes også. Jeg var en af de sidste overlevende, da vi flygtede til Als, og så ødelagde vi den nordlige på atombro, så de ikke kunne komme over til os. Vi var de aller sidste, og vi var i sikkerhed der. Det lyder skrækkeligt. Er der en speciel episode, som gjorde ekstra indtryk på dig? Ja. Har du mod på at fortælle om den? Altså, ja. Min bedste ven, han døde. Han døde lige for øjnene af mig. Det var under bombardementet af Dybbøl. Vi lå begge i en af skyttegravene. Preusserne havde erobret det meste af Slesvig, så vi skulle trække tropperne tilbage. Men en af vores soldater blev skudt i benet, og min bedste ven løb så derhen for at tage ham med over til lægen. Min bedste ven havde svært ved at bære manden, da han slet ikke kunne gå selv, så de fjendtlige tropper nåede helt op til min bedste ven. De skød ham 2 gange i maven og 1 gang i hovedet. De var så fandens kyniske, og det var sådan et bestialt sceneri, der havde udspillet sig for mine øjne, så jeg kan huske, at jeg begyndte at græde hysterisk. Tårerne havlede ned over mine beskidte, fregnede kinder, og i det moment, der havde jeg en inderlig trang til at dø. Jeg havde lyst til at lade kuglerne regne over preusserne som dræbende sylespidse, inden jeg selv ville blive skudt i mit hovedløse forsøg på retfærdighed, men jeg gjorde intet. Jeg bed det blot i mig, bøjede mit grædende hoved og kæmpede videre. Hvordan har du det så i dag? Har krigen påvirket dig? Svaret er meget kort ja. Den har forandret mig. Jeg er en helt anden, end jeg var dengang. Jeg kan slet ikke genkende mig selv, og det kan mine venner og familie heller ikke. Førhen var jeg en meget frisk og glad fyr, som elskede nye udfordringer. Jeg var energisk og flittig. Krigen har dog forandret mig. Alle de døde mennesker omkring mig, blandt andet min bedste ven, har påvirket mig. Krigens mørke jerntæppe har stadig fat i mig. Jeg bliver skræmt af de mest harmløse ting, og mit hoved begynder at smerte, når alverdens lyde når mit øre. Det er et endeløst helvede, som jeg er bange for at blive fortabt i. For at sige det kort, jeg er gennemsyret af en bidende, konstant frygt.